Hvem spiller du? I filmen her? Ja. Jeg spiller en, en ung mand, eller en mand, med navn Svend, som har en drøm om at få en sin egen forretning, og at realisere de drømme og de ting, han gerne selv vil, i stedet for altid at gøre, hvad andre siger. Det er i hvert fald, det kan man sige, det ramme. Hvad handler den her film om? Der er selvfølgelig en handling, som man kan, som man kan sige er en fællesnævner for alle figurerne, men jeg vil hellere sige, at det er, der er en handling for hver figur. Hvis man skal tage min figur, Svend, vil jeg nok karakterisere ham som en hans handling, som det, der er en mand, der meget gerne vil elskes, og har en lang rejse for at finde ud af, hvordan han skal blive det. Og måske nok erkender sig sidst, at han altid har været det. Det er så hans lille tur igennem det her filmunivers. Du får hele tiden historien til at dreje hen på, at det handler om dig. Nu bliver jeg så spurgt om min figur. Nej, jeg spurgte, hvad filmen handler om. Ja, det kan du så sige nu. Jamen, det er klart, at filmen som sådan handler om, om at hvis man tager Svend, så har han så har han haft problemer som barn. Han er blevet slået med mange ting, og han er blevet slået med cykelpumpe og med nogle brædder. Og for de andres vedkommende, som også er med, som er Bjarne. Det er utroligt svært at svare på, men for Svends vedkommende, er der ikke tvivl om, Jeg var en glad lille dreng først og fremmest, men det er så en, der som har fået nogle knubbe gennem først i sin ungdom, fordi han blev kaldt Sved, Svend Sved, som filmen også hører, den her Svend Sved-filmen. På et tidspunkt var vi inde på noget med de grønne slagter, men Svend Sved er nok det, der kommer til at stå på et parter. Det bliver han kaldt. Er noget andet, du vil vide? Historien, hvad handler det om? Jamen, som jeg var inde på før, Svend var en lille dreng, som jeg gider ikke at svare på det samme.